Okay, ved I, hvad demokratisk dannelse er? Nej. Okay. Ja! Ja! Ja. Nej. Ikke, jeg tror, vi har en del, men ikke sådan helt. Nej. Ja. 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 Når man bliver uddannet som en journalist. Ja. Det er, når man er med for eksempel, hvis nu man skal stemme, om man godt vil være med i EU, så er det folkestemningsvalg, og så skal alle stemme på, om de vil være med i EU, eller de ikke vil være med i EU. Det er ikke, hvor alle bestemmer. Eller noget, hvor alle har ligesom ret til at bestemme eller sådan. Det er ligesom valg. Alle får lov at bestemme. Det er sådan, ligesom, lige nu, når alle får lov til at være med til at stemme. Nogle politikere, der bliver uddannet. Altså, vi kender godt demokrati, men ikke sådan... Når man danner noget. Altså, at det nok er et rigtig meget voksenord, og man nok ikke bruger det sådan i daglig tale. Det er bare, når man lærer folk at være demokratisk, altså, sådan at man har indflydelse. Ingenting. Vi bestemmer, hvordan det skal være. I klassen. Bestemmer I, hvad I skal lave i timerne? Nej. Bestemmer I, hvad I skal lave i frikvartererne? Ja. Bestemmer I, om vi er udenfor eller indenfor? Ikke rigtig noget. Jeg selv bestemmer, I være indenfor eller udenfor i frikvarteren. Nej. Først når vi bliver lidt ældre. Elevrådet, det kommer meget an på dem, på grund af, hvis vi ikke havde dem, så ville vi ikke bestemme noget i skolen. Vi bestemmer nogle gange, når vi har det der grønt. Det er sådan noget, hvor vi selv må bestemme, hvad det er. Vi laver bare, hvis det er dansk, eller matematik, eller engelsk. I mindre klasser er det lidt svært at blive set på. Man lægger mest mærke til de store, så. Der skal være elevrådet. Og hvordan skolen skal være. Ja, elevrådet. Elevrådet har ligesom nogle gange så træningssted, så kan man jo ligesom vælge, hvad man vil lave. Man har selvfølgelig indflydelse på nogle af tingene, men Ikke sådan, hvad vi skal lave i timerne og sådan noget. nej, men man kan jo, hvis man virkelig er utilfreds med det, kan man jo skrive brev til. Vi er med til at bestemme nogle gange, hvad vi skal lave. Ja. Nogle gange. Nogle gange bestemmer vi, hvis vi ikke... Ja, Men vi skal altid være med. vi har ikke rigtig nogen ret til noget. Hvad bestemmer Nogle gange, hvad vi skal til aftensmad. Hvad jeg vil lave? At jeg må gå ud i skoven. Hvad jeg skal gøre, og om jeg må spille iPad, eller jeg ikke må. Jeg bestemmer, hvad jeg laver. Ja, sådan noget. Og hvad jeg vil have at spise. Jeg kan bestemme lidt mere, men Der er man jo også, hvis man har for eksempel 4 i en familie, så er man sådan 25% af stemmerne. Hvor på skolen, der er sådan relativt her. Hvad jeg sådan har lyst til at lave. Bestemmer du selv, hvornår du går i seng? Nej, det gør jeg ikke. Altså, sådan, hvad man skal have til aftensmad eller sådan noget, kan man ikke godt være med til at bestemme. Jeg tror, det er sådan, både store og små. Men ikke sådan, hvilke møbler man skal have og sådan noget. Bestemmer. Altså, der bliver der taget fælles beslutninger. Ja. Der bliver sådan mere sådan taget hensyn til de unge. Ja. Og det bliver... Nej. Så I er enige om, hvad I skal lege, når I for eksempel er ude og lege i frikvarteret? Nej, det må vi ikke. Og det vil jeg aldrig gøre i mit liv. Nogle gange, hvis vi leger en leg. Nej. Så I er enige om, hvis I for eksempel skal lege i frikvarteret? Ja, for det meste. Ja, mange gange. Ja. Nogle gange laver vi fællesleg. Og så stemmer vi om, hvad vi skal lege. det hedder også det. Har jeg nogensinde prøvet at lave sådan en? Film, ja. En film? Hvor så stemmer vi om en film. Vi har lavet politisk afstemning. Ja, altså sådan, vi har stemt med Blå Mandag, og vi har stemt med, at der skulle være elevråd og sådan nogle ting. På skolen, så tænker jeg, at demokratisk dannelse er
når man taler sammen i klasserne og tager nogle beslutninger sammen i klasserne, når man bestemmer nogle ting, man gerne vil, eller nogle veje. Og på den store skole, der er demokratisk dannelse jo en del af det, at vi har elevråd. Og elevrådet er med til at bestemme nogle ting og træffe nogle beslutninger og gøre noget. Og det er en del af det at lære at være en del af demokratisk dannelse.